Realisme og ironi er nøgleord i Henrik Pontoppidans forfatterskab. Hans forfatterskab er kendt verden over, og hans værker er blevet læst generation for generation. Heldigvis. Pontoppidan tilhører netop Danmarks kultur og historie som en af de mest kendte kanonforfattere. Henrik Pontoppidan er en ualmindelig god fortæller. Man bliver grebet af hans personer, og hans komplekse værker udfordrer og motiverer til et fordybelse. Pontoppidan er ikke svært tilgængelig, hans sprog er rent som i de islandske sagaer, og hans superrealistiske stil gør, at man ikke farer vild i symboler og metaforer. Alligevel rummer den tilsyneladende enkelhed en tvetydighed og dybde, der bevirker, at stort set ingen sekundær litteratur har helt samme syn på forfatterskabet. Man finder gang på gang en nye vinkler, og hans værker og de mange sider af historierne er langt fra fundet. Henrik Pontoppidan blev født den 24. juli 1857 i byen Fredericia. Hans far Dines Pontoppidan var præst, og hans mor Marie Pontoppidan var hjemmegående, som mødre var på det tidspunkt. Han voksede op med 16 søskende. Med 16 søskende kender vi mest til de tre brødre, Erik, Morten og Knud. Knud blev en af Danmarks første psykologer og retsmediciner. Morten blev præst og forfatter, og Erik blev læge og venerolog. I 1863 flyttede familien til Randers. Hans far var præst, hvilket betyder, at Pontoppidan også skulle være præst. Men Pontoppidan ville ikke være præst. Han ville gå den vej, der var længst væk fra hans fars. Han flyttede derfor i 1873 som 16-årig til København for at studere på Polyteknisk Læreanstalt. Han gennemførte det meste af uddannelsen, men besluttede at droppe ud. I 1881 blev Henrik Pontoppidan gift med bondedatteren Mette Marie Hansen. Med Mette Marie fik han 2 døtre og 1 dreng, hvoraf den ene af døtrene døde som barn. Men 11 år senere blev han skilt med Mette Marie Hansen. Man ser, hvad for en effekt det har på hans værker, ligesom man ser det i Det forjættede land. Samme år som han blev skilt, blev han igen gift med Antoinette Kofod. Man ser i hans værker, at han starter med at skrive mere om de klassiske emner, og stopper med at skrive om landets forhold. Deres forhold var lykkeligt, og fik ham til at skrive hans eneste roman med en lykkelig slutning. Et kærlighedseventyr. Men efter Antoinettes død, skiftede han slutningen til at være en sørgelig. De tre største og mest kendte af Pontoppidans romaner er Det forjættede land, Lykkepær og De dødes rige. Alle tre bøger har karakterisk skabende fortællinger i den forstand, at de skildrer tilværelsens grundvilkår og viser, hvordan det enkelte menneske er henvist til at handle efter sin natur og kulturel baggrund. Mit hjerte tilhører videnskaben. Jeg håber, vi aldrig ses igen. Nå, okay. Det begynder med et voldsomt faderopgør. Lykkepær føler sig som en skiftning i den østjyske præstegård. Med de mange søskende, en svagelig mor og en streng troende far, der forventer, at sønnerne også bliver præster. Peter lægger kraftig afstand til det religiøse og ikke mindst til faren. Som 16-årig flytter Lykkepær til København for at uddanne sig til ingeniør. Han er begavet og ambitiøs ved Europa-verden og har en idé til et omfattende energiprojekt, som skal modernisere Jylland og skabe økonomisk vækst i Danmark. Projektet giver ham adgang til velstillede mennesker, blandt andet den rige jødiske slægt Salomon, hvor han møder den alvorlige og selvstændige Jakobe. Jakobes forældre finansierer hans rejse til udlandet for at videreudvikle ideen. Men skyggerne fra hjemmet forfølger ham, og han bliver undervejs i vildrede i forhold til sine idéer, værdier og følelser.